Ja, vi snakker med FC Midtjyllands træner, Christoffer Rostock. Hvordan vil du beskrive den her kamp, vi lige har været igennem? Det er hårdt, som vi rammer rigtig niveauet i det hele taget. Jeg føler, at vi er samme, som skal hele weekenden. Vi rammer rigtig niveauet, vi vinder ikke på duel, og både offensivt og defensivt. Vi taber alt for mange bolde væk i vores anden fase. Vi brænder, og deres mål, der står super godt. Jeg ved ikke, om vi som skyder han er godt, eller om vi bare står godt. Ja. Ja, og stævnet i helhed. Ja, så stævnet i udgangspunktet er altså rigtig fint, men vi er jo rigtig kære over, fordi før vi skulle have leveret på et helt andet niveau, end det vi har præsteret denne weekend her. Vi har jo trænet så godt i år nu, og leveret super præstationer. Og dette her, vi kommer og viser, det er træs. Ja. Så, Jep, men selve, hvornår bor I her, eller? Nej, vi bor på Vandrehjem. Vi bor på Vandrehjem. Lige udenfor. Ja. Jamen så, ja, jeg tror egentlig bare, vi stopper stille og roligt. Det tror jeg også.